Jeg viser, hvordan jeg laver spejlæg. Vi skal bruge noget paprika, noget mandel, noget kærgården, noget salt, 2 æg, det kommer på hvor mange portioner, og så noget flydende vandolieblanding fra Rema 1000 og noget rugbrød. Jeg har cirka lagt en halv deciliter flydende olie i. Og man skal starte med at lægge æg i, når det begynder sådan at boble, som det gør nu. Så starter jeg med at knække mit æg ned i sådan et her, for at være sikker på, at der ikke kommer skaller med ned i gryden. Starter med at hælde et æg i, og jeg tager det andet æg og knækker ned i et bæger. Og det vil lige sige, at jeg har skruet min pande op på 10%. Så nu skruer jeg den ned på 4 og putter mit andet æg i. Og så i mellemtiden kan jeg lige smide min rest af æg. Og det vil lige sige, at det kan godt sprøjte lidt. Der er nogen, de knækker blommerne, men det vælger jeg så uden at gøre ved en af dem, for at smage, om der er forskel. Jeg tror faktisk, at de vil gøre det. Så hælder jeg lidt salt på til begge. Og så hælder jeg lidt paprika på. Hold da op. Ups. Ja, jeg kom så til at hælde lidt for meget på en af dem. Men I kan se, hvordan jeg har så gjort det. Så vender jeg mit æg om. Og det andet æg. Og hælder lidt salt på igen. Og lidt paprika. Og ja, der er nogen, der putter kanel på, men det vælger jeg så ikke at gøre. Så hælder jeg lidt mandel på. Det er sådan helt flydende, så man skal lige passe lidt på. Og på den anden side. Så slukker jeg lige helt for den. Og vender lige lidt. Sådan der. Og skruer op på 4 igen. Så vælger jeg lige lidt at tilsætte en meget lidt
af det her på igen. Lige for at holde det lidt i gang, hvis man kan sige det sådan, altså. Og så kan man jo tilsætte peber, karry eller sort peber, eller hvad man nu vil. Og jeg vil prøve sådan noget lidt andet slags peber, eller paprika, hedder det. Og så vender jeg dem om igen, så at de sikkert får 2 gange på hver side. Så vælger jeg at gøre det hele klar. Med, ja, hvad kan vi? Med 2 rugbrød. Og så normalt, så plejer jeg jeg plejer så at skære kanterne af. Så synes jeg i hvert fald, at det smager lidt bedre. Og så gør jeg også sådan ved den anden. Godt. Så smider jeg resten ud. Tag en klud. Sådan der. Og så tror jeg også, at jeg skal have en lille bitte klat smør på min rugbrød. Sådan der. Og så vender jeg dem lige for at se, om de er færdige, og det er de. Tager den første på, og vender den anden om, og tager på. Tager den simpelthen sådan her. Det var så min video for i dag. Jeg vil lave mange andre opskrifter. Altså mad, om nogle dage der vil jeg gå rent ved mine dyr. Ja. Vi ses. Hej hej.